Hey venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi lave endnu en 24 timers challenge, men jeg har valgt at gøre det en lille smule anderledes i forhold til hvad jeg plejer. Jeg har nemlig valgt, at min challenge skal være, at jeg kun må spise nøglehulsmærket fødevarer. Altså de er, der tænker, hvad snakker du om, Katrine? Så er det altså sådan et mærke, som Fødevarestyrelsen har udarbejdet, som viser lidt om, hvad indholdet i en bestemt fødevare er af sådan kostfibre, salt, fedt, sukker, alt det der. Så det er altså kun sunde fødevarer, der får sådan et stempel. De skal opfylde nogle bestemte krav for at få det stempel. Og i stedet for, at jeg skulle lave endnu en 24 timers challenge, hvor jeg fyldte mig selv med junk, så tænker jeg, at det kunne være meget smart måske at vise jer, at det ikke nødvendigvis behøver at være mega svært at leve sundt, og ikke nødvendigvis behøver at betyde, at man skal ændre herre meget i sin kost for at efterleve Fødevarestyrelsens anbefalinger. Så jeg har været ude og købe en hel masse ting, som jeg skal bruge til dagens challenge, og jeg tænker sådan set bare, at vi skal komme i gang. Nå venner, jeg har rigtig, rigtig flot post-workout hair, det må jeg lige leve med. Vi skal have skudt dagen i gang med noget morgenmad, og jeg har valgt noget ret simpelt. Jeg har valgt, at vi skal have skyr, fordi det er ret godt efter træning. Og det skal vi toppe med nogle blåbær og nogle hindbær her, som jeg lige har givet et lille opkog. Det skal man altid, inden man spiser frosne hindbær, for der kan nemlig være bacteria. Og det vil jeg så toppe med nogle cashewnødder. Jeg elsker cashewnødder. Kan vi lige snakke om, hvor lækre cashewnødder er? De er seriøst, de er favoritnødden. Og så overvejede jeg faktisk også lidt, om jeg skulle hælde havregryn ovenpå, som sådan en form for mysli, men det tror jeg egentlig ikke rigtig bliver nødvendigt. Jeg lidt faktisk efter en mysli i går med, hvad hedder det, med nøglehulsmærke, men jeg kunne ikke lige finde nogen. Jeg tror dog, at Isis har. Jeg var også i Netto sådan noget en halv time inden lukketid, så der var ret ribbet, og jeg havde ikke lige overskud til så meget andet. Så det er det, vi tager. Vi tager også noget skyr med en masse lækkert. Normalt havde jeg nok tilføjet lidt peanut butter eller et eller andet. Måske nogle sådan kakaonips, men dem er der ikke nøglehulsmærke på, så det gør vi ikke i dag. Jeg føler sgu egentlig, at det ser meget lækkert ud. Og jeg føler egentlig også, at det er sådan en semi-normal morgenmad. Skyr med frugt og måske nogen noget. Er det du? Det føler jeg da. Nå, lad os se her, venner. Jeg føler faktisk også, at det her måltid har en ret god sammensætning. Altså, der er både noget protein fra skyren, der er nogle kulhydrater fra frugten, og der er noget fedt fra nødderne. Jeg har godt nok kommet mange nødder på. Det kunne godt være, at man lige skulle skære lidt ned på det. Vi prøver. Det er ikke dårligt. Det ville være voldfrøder, hvis det var vaniljeskyer, tror jeg. Mm. Så er det allerede ved frokosttid, og den trofaste seer vil vide, at jeg aldrig har spist særlig meget rugbrød. Faktisk har jeg aldrig rigtig spist rugbrød. Jeg har aldrig brugt mig særlig meget om det, men jeg har nu fundet en type rugbrød, jeg faktisk virkelig, virkelig godt kan lide, og det er det her proteinbrød fra Kåbær. Jeg kan ikke lide det, bare fordi der står protein på, bare roligt, jeg er så dum af heller ikke. Jeg synes virkelig, det er lækkert, fordi det er meget blødt i det, så minder det mig sådan lidt mere om ikke rugbrød, hvis I forstår. Og det har jeg faktisk spist ret meget af for tiden. Det jeg gør, det er, at jeg altid lige putter et par skiver i vores toaster, for vi har nemlig ikke nogen brødrester. Og så bliver det sådan lige lidt crisp og dejligt, og det kan jeg rigtig godt lide, så det gør vi lige først. Og det er jo selvfølgelig nøglehulsmærket, for det skal alle fødevarer jo være i den her video, ikke? Men det tænker jeg, at vi tager to skiver af, og så for at gøre den så sådan hverdagsagtig og genkendelig som muligt, så I ligesom også kan se, at det behøver ikke nødvendigvis at være skidesvært at leve sundt. Så har jeg valgt, det her det er så godt nok en vegansk udgave af det. Det er en økologisk bønne og quinoa paté med peberfrugt i, men det er simpelthen et vegansk svar på leverpostej, og jeg ved, at der også findes nøglehulsmærket almindelige leverpostej. Og så har jeg selvfølgelig tænkt mig at putte et par skiver agurk på, for hvad er en leverpostej sådan noget uden agurkeskiver? Ikke det værd, siger jeg bare.
Jeg har faktisk aldrig smagt den her før. Normalt så plejer jeg at bruge en anden bønnepostej fra De Grønne Slagtere, tror jeg det er. Og den er ikke nøglehulsmærket, så derfor så går jeg lige og så købe den her i dagens anledning. Og så håber jeg, at den smager godt. For den anden, den smager virkelig meget som almindelig leverpostej. Perfekt altså. Sådan en ren nysgerrighed, ikke? Kommer I smør under jeres leverpostej? For det har jeg aldrig i mit liv gjort, men det ved jeg, der er nogen, der gør. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Sådan her ser den ud. Spændende. Konsistensen er meget sådan lige almindelig leverpostej, men den er sådan lidt mere gullig i farven. Det er nok fordi der er, hvad hedder det, bønner og quinoa i. Quinoa, hvad hedder det? I don't know. Hvad forventer man også? Du kan jo ikke forvente, at en vegetarudgave af noget er præcis som den, der er lavet på animalske produkter, vel? Den her, den virker sådan lidt mere tør, end den jeg plejer at bruge for Den Grønne Slagter, vil jeg så sige. Men den ser lækker nok ud. Jeg kan mærke, at de to spots i den her video, det bliver køkkenet, og det bliver her. Men jeg tænker lige, at vi taste tester, for jeg er faktisk ret spændt på det her. Skal vi lige have lidt af det hele med? Det smager ikke som leverpostej. Okay, man kan måske godt fornemme det sådan lidt, men det er eddermame lækkert. Mm. Og jeg tror faktisk også, at den var væsentligt billigere end den fra Den Grønne Slagter. Det er fandme ikke dårligt. Det kan noget. En meget dansk frokost, jeg sidder med. Ej, jeg er ked af, at jeg altid snakker med mad i munden i mine videoer. Stop. Indtil videre synes jeg, det er gået ret nemt med alt det her nøglehulsmærket halløj. Det minder også sådan semi-meget om det, jeg plejer at spise alligevel. Men jeg kan godt mærke, at nu begynder jeg at få lidt krise, for jeg har lige spist middagsmad, som rigtig jeg plejer at få lyst til et eller andet, hvad hedder det, sådan sødt bagefter, jeg ved, og det er virkelig varmt i dag, det er sådan 28 grader, så jeg kunne egentlig godt have brugt en sodavandis eller en almindelig is eller et eller andet, men det går ikke, nej. Det går ikke. Nå venner, klokken er 4:15, og jeg er faktisk en lille smule sulten, og jeg ved, at vi kommer til at spise sen aftensmad i dag, så jeg tænker lige, at jeg tager lidt blåbær, og så måske lige lidt nødder og snakker på, mens jeg lige arbejder færdig. Så er der snack. Mm. Jeg er ved at forberede mig en lille smule til aftensmad nu, til når min søde kæreste kommer hjem, og den aftensmad, den involverer altså bagte kikærter, jeg plejer, og krydder med paprika og med salt, og så kommer de altså en halv times tid i ovnen, så de bliver virkelig crisp, og det gør dem så lækre. Jeg svæver, så lækre. Og de er selvfølgelig også nøglehulsmærket. Vi vil meget gerne have lov til at... Så blev det officielt tid til at lave ordentlig aftensmad, og til de her kikærter, som jeg har haft inde i ovnen, skal jeg have sådan en bønne- og kernemix, som kan fås i normal, og som selvfølgelig også har nøglehulsmærke på. Den skal bare enten lige varmes i mikroen, eller lige switches på en pande. Og det passer perfekt til denne her wok, jeg har købt fra Netto, som er sådan en skyllet og klar wok. Man kunne sagtens selv have skåret alle grøntsager osv., men pointen er ligesom, at det skal være nøglehulsmærket, og der er jo ikke rigtig nogen mærker på friske grøntsager, kan man sige. Så jeg blev nødt til at købe sådan en her. Because there you go. Og det er sådan en med porre, der er courgette og der er broccoli. Let's get going. Nå, venner. Nå venner, nu prøver vi lige her i lidt halvdårligt lys, fordi solen skinner. Det er ikke dårligt. Det er det ikke. Det ville selvfølgelig have været lidt bedre med lidt dressing eller lidt ketchup eller et eller andet, men det er ikke nøglehulsmærke. I hvert fald ikke noget af det, jeg har i køleskabet. Så nu overlever uden. Mega smart, og jeg tror faktisk også, at de her kikærter, de sagtens ville kunne bruge som sådan en snack, hvis det var. Det var sådan set alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I nød at se med. Jeg håber også, at I kunne bruge noget af det til noget inspiration, eller til whatever, at I blev klogere.
Tusind tak fordi I så med i hvert fald. Husk endelig at like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og subscribe endelig til min kanal, hvis ikke du har gjort det i forvejen. Kom endelig gerne med videoforslag ned i kommentarfeltet. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste. Hej hej.